Programmet vises i samarbejde med videnskab.dk. Det er egentlig mærkeligt, at vi vil se gyserfilm. Vi sætter os frivilligt ned, og så ser vi på en film, som gør os bange, som får vores puls op, og som i det hele taget bare gør skidt tilpas. Hvorfor det er sådan, det skal det handle om i dag. Velkommen til Forskningsmagasinet. Velkommen, Mathias Klasen, uhyggeforsker, monsterforsker, adjunkt ved Institut for Engelsk på Aarhus Universitet. Du beskæftiger dig jo rigtig meget med monstre og med gyserfilm. Hvor mange film har du egentlig set, gyserfilm, vel at mærke? Det er nok vanskeligt at sætte et præcist tal på, men mange og nok også endda for mange. Så det er jo ikke altid, at jeg har lyst til at se de der film, men jeg er jo nødt til det i embedsmedfør. Men det skal da være adskillige 100, det er helt sikkert. Men der er jo mange folk, der ser de her monsterfilm, og ikke i embedsmedfør. Mm-hmm. Hvorfor gør de det? Jeg tror, der kan være mange grunde til det. Altså, men på det mest sådan grundlæggende biologiske plan, så tror jeg, at mennesket har en basal drift imod at afsøge erfaringens randområder i en sikker kontekst. Så vi kan godt lide aktiviteter, der tillader os at få erfaring med negative følelser, for eksempel, uden at der er egentlig risici forbundet med det. Og det kan man se i for eksempel børns legeadfærd. Så selv hos ganske små børn, så viser det sig jo, at de elsker lege, som tillader dem at flirte med det farlige. Og det kan være sådan noget som fangeleg og gemmeleg og endda tittebøg, som er sådan en eksistentialistisk protogyser, hvor man udsætter det lille bitte barn, der ligger der forsvarsløst på puslepladen, for det mest skrækindjagende, man kan udsætte et lille barn for, nemlig man fjerner sig fra dets synsfelt og dermed dets verden. Og så hopper man frem og råber tittebøg lige ind i masken på barnet, der så får sådan en gennemstrømning af stresshormon og er ren og skær lettelse over, at man alligevel ikke har ladt det i stikken, bliver glad og griner. Så det er sådan den første gyser, vi udsætter børn for. Og når de så bliver lidt større, så bliver det sådan noget som sagt fangeleg og gemmeleg. Og når de bliver endnu mere, når de bliver endnu større, så er det skrækfilmen typisk, som de unge opsøger i et forsøg på at afsøge deres egne grænser. Se, hvor meget most de kan tåle. Se, hvordan det føles at være virkelig, virkelig bange. Og det er jo noget, vi kan danne en erfaring med, altså det skrækindjagende og det frygtelige i en sikker kontekst i fiktionens verden. Så jeg tror, der er i hvert fald en del af svaret må findes i vores biologi, og det, at vi er konstrueret til at finde fornøjelse i at opsøge negative følelser i en sikker kontekst. Jamen, hvorfor skulle vi have lyst til det? Fordi man kan aldrig vide, hvornår man får brug for ligesom at trække på sit erfaringslager i forhold til, hvordan man reagerer, hvis man bliver virkelig, virkelig bange. Så på et eller andet tidspunkt kan man jo godt stå i en situation, som giver anledning til skræk og rædsel og frygt og angst osv. Altså i det virkelige liv? I det virkelige liv, ja. Og for de fleste af os er det forhåbentlig tilfældet, at det er relativt sjældent, at det sker. Så vil det være godt at have noget erfaring og vide, okay, når jeg bliver helt vildt bange, så reagerer jeg på den måde eller den måde, og det føles sådan og sådan, og det er de ligesom kropslige karakteristika, jeg kan forbinde med den følelsesmæssige tilstand. Så for det tilfældes skyld, at man en dag står i en situation, hvor man føler stærke negative følelser, så tror jeg, det er en fordel at have afsøgt ens egen respons på de negative følelser. For eksempel via skrækfilm. Det lyder som om, at det er noget, der simpelthen ligger i vores krop, i vores DNA, at vi er skabt til at ville prøve de her grænser af for at afsøge noget. Der er folk, der siger, at vi jo dybest set stadig er stenaldermennesker. Skal vi helt tilbage til stenalderen for at finde årsagen til, at vi vil afprøve de her ting? Ja, vi skal da længere tilbage end stenalderen. Jeg tror, vi skal mange millioner tilbage i pattedyrenes evolution. Fordi pattedyr og reptiler har jo levet i sådan et gensidigt fjendskabsforhold i 200 millioner år eller mere. Så der er nogle meget, meget gamle strukturer i den menneskelige hjerne, som bringes i spil, når vi udsætter os for en skrækfilm, for eksempel. Så ja, altså, jeg tror, vi skal
finde kilden til vores fascination af det frygtelige i fiktionens verden. Meget langt tilbage i pattedyrenes evolution. Okay. Og altså en kamp med reptiler, siger mm-hmm. du, og det kunne være slanger, mm. det kunne være, hvad kunne det ellers være for nogle dyr? Jamen slanger er jo i virkeligheden det mest interessante eksempel i den forstand, at slanger spiller en meget stor rolle som legemliggørelsen af ondskab i religion, for eksempel. Det er slangen, der frister Eva i den gammeltestamentlige historie. Og slanger i forskellige variationer, også som sådan nogle fabeldyr, hvor det er kombinationer af slanger og så andre organismer, spiller jo roller i mytologier og sagn. Og ja, der er Medusa i det græske, for præcis, eksempel. Ja. Så det, at slangen bliver indbegrebet på det onde, er tankevækkende og giver ikke rigtig mening, før man betænker, at slangen har været naturlige fjender for mennesker og menneskets forfædre i hundredvis af millioner af år. Og det er ikke bare noget, som ligger i vores kultur, det er simpelthen noget, der ligger i vores kroppe, ja. I vores biologi, det er det. At vi skal være bange for det her. Det har det udgangspunktet, men det bliver så moduleret og formet og forstærket af vores kultur. Mm. Med alle de her skrækfilm, der handler om store farlige slanger for eksempel, de spiller på en medfødt tilbøjelighed til at være meget opmærksomme på slanger og potentielt også bange for dem, og kan så forstærke de der medfødte tilbøjeligheder. Og det er jo så slanger, men mm-hmm. der er jo masser af andre monstre. Mm-hmm. Kan man sige, at vi på en eller anden måde har en naturlig angst for alle de monstre, vi synes er uhyggelige, som altså er biologisk betinget? Det tror jeg godt, man kan sige, ja, fordi det er jo ikke tilfældigt, hvad vi mennesker er bange for. Altså alle de her på overfladen utrolig varierede monstre, vi kan finde i vores skrækfiktionsgalleri, er i virkeligheden bare sådan en slags overfladiske variationer over ganske få biologisk determinerede, evolutionært relevante trusler. Så når vi ser en varulv eller en vampyr for eksempel, så findes de jo ikke i den virkelige verden, men det er stadigvæk variationer over en type farlige organismer, som har spillet en væsentlig rolle igennem evolutionær tid. Så nogle af de ting, vi mennesker typisk er bange for, er ikke nødvendigvis noget, vi burde være bange for. Altså det er tit ting, som ikke spiller en væsentlig rolle i moderne dødsstatistikker, som vi udvikler fobi overfor. Så det er mørke, og det er slanger, og det er højder, og det er dybt vand, og det er indelukkede rum, og så er der forskellige former for social fobi. Men altså slanger, edderkopper, mørke osv. spiller jo ingen rolle i danske dødsstatistikker. Men det er stadigvæk de ting, man typisk udvikler fobi overfor. Og det er tankevækkende for sådan en som mig, fordi at man i vores skrækfilm kan se de her evolutionært set relevante trusler overrepræsenteret i vores skrækhistorier. Så der er meget, meget tit mørke, der er tit kæmpe edderkopper, der er tit store slanger. Alle de her ting spiller en stor rolle. Det er ikke de ting, vi burde være bange for, såsom umættede fedtsyre, eller at køre for stærkt uden sikkerhedssele, eller at ryge cigaretter, som får rollen som monster i vores skrækfilm. Nej, og vi har jo faktisk prøvet det på egen krop, kan man mm-hmm. sige. Det her med at blive bange for edderkopper, for zombier, for mange forskellige monstre. For vi var sammen en tur i Vejle, mm-hmm. lige op til Halloween, ja. Hvor der var nogle folk, der hed The Ferryman og, mm. og Eventyrfabrikken, ja. Der lavede et såkaldt Haunted House, og du fortalte mig det, og det betyder så spøgelseshus, mm. Dystopia Haunted House hed det, og du fortalte mig, at det er en amerikansk tradition, som er kommet til Danmark, mm-hmm. hvor man tager og finder for eksempel en nedlagt fabrikshal, og så laver man en form for labyrint, hvor der er en masse rum med monstre. Mm-hmm. Og så får man fortalt en historie, mens man går igennem de her rum, hvor der altså er skuespillere klædt ud som zombier, som en masse andre forskellige ting, der kan gøre os bange, som møder os. Mm-hmm. Og vi har jo været heldige at kunne få lov til at vise nogle billeder af nogle af de monstre, som vi mødte på den her tur. Og nogle af dem, der var rigtig mange af, det var jo zombier. Mm-hmm. Fordi det var et haunted house, hvor der var rigtig mange levende døde. Hvad er det for noget, de her zombier gør? Hvorfor er vi bange for dem? Ja, umiddelbart kunne det jo godt virke som et mysterie, fordi der findes ikke zombier i den virkelige verden. Og der fandtes heller ikke zombier på den østafrikanske savanne. Eller, zombier har ikke spillet nogen rolle igennem menneskets udviklingshistorie. Men det er stadigvæk sådan en fantasifigur, som spiller på vores medfødte tilbøjeligheder til at være særligt opmærksomme og potentielt frygtsomme over for visse karakteristika.
såsom zombiens typiske tilstand af fremskreden forrådnelse. Det er jo typisk væsener, som er mere eller mindre rådne, og det synes vi mennesker er klamt. Vi bryder os ikke om kød i forrådnelse. Og det er jo ikke, fordi der er noget iboende ulækkert i kød i forrådnelse. For en flue for eksempel, der er det jo bare topmålet af finere madlavning at komme forbi sådan en klump rådent kød. Men vi synes, det er klamt, fordi vi er indrettet til at synes, at det er klamt, fordi rådent kød udgør en smittefare for os. Så nogle af de ting, der har udgjort en fare for os mennesker over evolutionær tid, altså gennem hundredvis af millioner år, det er truslen fra farlige dyr, altså rovdyr og giftslanger osv. Så er det truslen om at blive smittet. Og så er der også mere sådan socialt betingede trusler, altså faren for at miste status for eksempel. Det bryder de fleste af os ikke om. Og der er mange, der har sådan mareridt om at stille sig op foran en gruppe mennesker, de ikke kender, og skulle holde et foredrag eller sådan noget. Det er jo noget af det mest angstprovokerende, man kan udsætte folk for. Men det har ikke noget med zombier at gøre. Derimod er zombier rådne og smitsomme og farlige. De vil æde en, og så er de unaturlige. Altså, de er levende og døde på en gang. Så der er virkelig i zombiefiguren lagt i ovnen til en fiktiv figur, som er helt unikt indrettet til at trykke på nogle af vores mest sådan grundlæggende angstresponsknapper. Og det kan forklare, hvorfor det er så populær en figur i kulturen bredt forstået. Og så har vi også, vi mødte også en, som virkelig også fik os til at krybe sammen. Måske også, fordi han lavede en masse larm. Mm-hmm. Det var en mand med en grisemaske og et slagter, sådan en hvid slagterkittel på og blod. Mm-hmm. Hvorfor er det uhyggeligt? Jamen det, jeg troede et kort øjeblik, jeg skulle dø, da han kom løbende hen imod os. Jeg tror, mit hjerte holdt inde i hvert fald 5-6 sekunder. Så det virkede, selv for en forholdsvis garvet horror-nørd. Men altså hele ideen om en maskeret morder, det er jo noget, vi kan se i rigtig mange skrækfilm. Man kan tage Halloween for eksempel, John Carpenters slasher-klassiker fra 1978, som sigende nok blev kaldt Maskernes Nat på dansk. Sikkert fordi danskere ikke anede, hvad Halloween var for noget dengang. Det er jo først for nylig, det er kommet til Europa også, i den der amerikanske version. Men en person, som ved os det ondt, og som oven i købet er iført en maske, som slører vedkommendes ansigtstræk, og dermed skjuler vedkommendes følelsesmæssige tilstand og sådan indre tilstand, det er væmmeligt for os. Vi bryder os ikke om folk, som vi ikke kender, som har en maske på. Og det gør sig gældende lige fra Michael Myers i Halloween til grisemanden i Dystopia Haunted House til morderiske klovne, som vil dræbe andre. Altså, det er bare væmmeligt. Findes der et monster, som er mere uhyggeligt end alle de andre, fordi det virkelig personificerer rigtig mange af de her biologiske mekanismer, som vi har i os? Men det er et godt spørgsmål. Altså, jeg tror, monstre er indrettet til at trykke på nogle sådan medfødte forsvarsknapper, kan man sige. Det er det, vi har snakket om med biologien og evolutionen og så videre. Men samtidig så kan de mest effektive monstre også spejle mere sådan sociokulturelt betingede ængsteligheder. Så zombien er ikke kun rådden og rovgrisk og unaturlig. Den kan også blive sådan en slags mere symbolsk refleksion af truslen fra terrorisme for eksempel, eller forbrugeradfærd, eller hvad det nu kan være symbol på. Så på den måde ændrer monstrene sig også over tid, fordi de fungerer som sådan en slags kulturelt troldspejl. Og det betyder, at det kan være svært at lige tage fat i et monster på et tidspunkt, rent historisk, og sige, her har vi indbegrebet af sådan det mest effektive monster. Men omvendt vil jeg da sige, at sådan noget som zombier og vampyrer jo i den grad har vist deres levedygtighed, så de må ramme noget meget, meget centralt. Og på den måde kunne være kandidater til legemliggørelsen af vores inderste frygt. Tak for det svar. Mm-hmm. Tak fordi du kom, Mathias Glasen. Selv tak. Vi er nu nået til den del, der hedder Spørg videnskaben. Og dagens spørgsmål er, hvordan kan det være, at mine fingre kan huske koden til mit dankort, men min hjerne ikke kan det? Og til at svare på det har vi fået besøg af dig, Jesper Mogensen.
professor ved Institut for Psykologi, Københavns Universitet. Jesper, hvis, og det er ikke fordi, jeg vil tage dine penge, men hvis du nu gav mig dit dankort nu, vil du så også kunne huske koden til det? Ja, det vil jeg faktisk, og jeg vil også kunne oplyse dig om den, hvis jeg nu ellers valgte at gøre det. Valgte at gøre det, bare parat til det. Ja, ja. Men det er nok også, fordi jeg render rundt med så mange magnetkort som adgangsgiver til diverse døre, altså noget, at jeg har et hav af pindkoder. Så jeg tror nok, at jeg derfor godt kan huske dem. Men i de fleste tilfælde, så hvis jeg ikke lige kan huske det, så prøver jeg alligevel at se, om jeg ikke bare kan taste den. Og det går jo så, som spørgeren også antyder, som regel ganske udmærket. Men problemet er så, at det er faktisk ikke helt rigtigt, at ens hjerne ikke kan huske det. Fordi det er ikke fingrene som sådan, der husker det. Det er hjernen. Det er bare forskellige systemer inden for hjernen. Så når man skal oplyse nogen pindkoden, hvis jeg skal give dig tallene, så vil jeg skulle bruge et system inden for hjernen. Hvis jeg selv skal trykke koden, så skal jeg bruge et andet system. Og det sidste system, det er ikke et, som jeg er bevidst om. Det er ikke et, hvor jeg nødvendigvis kan bare beskrive det med ord. Det er noget, der er et implicit system, det vil sige et, der kan bruges til bevægelser og til alt muligt, til handlinger, men som vi ikke har bevidst adgang til. De fleste mennesker kan binde deres snørebånd, og de fleste mennesker ved, de kan binde deres snørebånd. Men i det øjeblik, man siger til dem, og hvordan er det så lige, du gør det, så kommer langt de fleste til kort, medmindre de lige har skulle lære nogle børn at gøre det, eller et eller andet i den retning. Vi gør det bare. Så det vil sige, altså hjernen, det er ikke sådan, at der sidder noget i fingrene, noget med nogle muskler, som er særligt trænet eller noget. Det hele foregår sådan set op i hovedet. Men noget af det har vi adgang til, og noget har vi kun adgang til, når vi bruger kroppen. Er det rigtigt forstået? Ja, det er to forskellige, det er faktisk mange forskellige hukommelsessystemer, men det er to hovedsystemer, undskyld udtrykket, hvor det ene er et, som vi bruger, når vi skal bevidst huske noget. Hvis vi spørger folk, fortæl mig noget, du kan huske, så kan de sige, jeg kan huske navnet på USA's præsident, jeg kan huske, at juleaften er den 24. december, jeg kan huske min mors navne, alt sådan nogle ting. Det er alt det, vi har bevidst adgang til. Det er det, som vi kalder den eksplicite hukommelse. Det er sådan en, vi kan sætte ord på. Det er noget, vi selv kan være bevidst om. Det er noget, vi kan beskrive for andre. Så er der den implicit hukommelse, som er en, som vi bruger i vores handlinger, som vi for eksempel bruger, hvis vi skal køre på cykel, i hvert fald, hvis vi har trænet lidt i det, hvis vi skal taste en pindkode, hvis vi skal binde et snørebånd, eller hvad det nu ellers er. Hvordan kan noget gå fra, for jeg går ud fra, at det er sådan, at man først lærer noget med den eksplicit hukommelse. Altså jeg lærer først at huske pindkoden, eller jeg lærer først sådan med ord, at man gør sådan med snørebåndet, og så gør man sådan, og så strammer man sådan. Hvordan går det fra den hukommelse og over til det, du kalder den implicit hukommelse, altså den kropslige hukommelse? Det er nok ikke sådan, at det nødvendigvis går fra den ene til den anden, men at det er parallelt i et stykke tid, hvor du så får det etableret mere og mere. Det er klart, skal du lære nogen at køre på cykel, så skal du fortælle dem som regel, nu sætter du det ben der, så sætter du det ben der. Og der har man det så i sin eksplicit hukommelse, så næste gang man kommer til en cykel, det er noget med, at jeg skal tage fat i styret, det er noget med, at jeg skal svinge benet op og det der. Der har man den eksplicit, og det er så det, der styrer. Men ved at gentage tingene, gøre dem gang på gang på gang, så bliver det indarbejdet i den implicit hukommelse. De kan sådan set godt fungere hver for sig, så hvis du skulle være ude af stand til at bruge din eksplicit hukommelse, hvad der heldigvis sker sjældent, men det kan ske ved skader, så kan du stadigvæk lære noget i den implicit hukommelse ved at gøre det den ene gang efter den anden. Ved simpelthen at gentage det, øve hver gang man så trykker sin pindkode, så øver man den jo. Så de første gange, der skal man så prøve at huske, når ja, det var sådan og sådan, huske da man læste den, og så står man. Men så efterhånden, som man har gjort den række gang, så er det indarbejdet i den implicit hukommelse. Ja, jeg kan jo se, at du har taget lidt hjælp med i dag. Ja, jeg har to hjerner med. Ja, og den der, det går ud fra, at vi godt kan åbne. Og se, det kan vi godt. Jeg foretrækker meget klart, at det er den her. Ja, okay, det er den, vi tager. Hvor, kan du fortælle mig, hvor de forskellige ting sidder? Ja, sådan da i hvert fald. Sådan da. Vi kan sige, at i forbindelse med en eksplicit hukommelse, den vi kan huske, det der gør, at du
muligvis kan huske i morgen, at vi har stået og talt sammen. Ja. En meget vigtig del for den, det er noget, der hedder hippocampus, der ligger herinde i den dybe del af tindinglappen. Det vil sige, nu er modellen ikke så avanceret, men hvis vi piller den fra hinanden, så er der altså noget, der ligger sådan dybt derinde i. Og det er en struktur, som sagt, der hedder hippocampus, det betyder søhesten. Det skyldes, at hvis man dissekerer den ud og har en løbsk fantasi, så kan man godt se en lighed med en søhest. Og den søhest, den er vigtig for, at man får lagt noget nyt ind i den eksplicit hukommelse. Så har man en skade på den, tilstrækkelig alvorlig skade på den, så kan man ikke lære noget nyt, som man er bevidst om. Så ville du om 10 minutter ikke kunne huske, at vi havde stået og talt sammen, hvis der var skade på det. Så den del er nødvendig for, at man får det lagt. Selve lageret ligger ikke i søhesten. Lageret er fordelt ud over mange andre dele af hjernen, ud over hjernebarken. Disse her lag herude, det der hedder cortex, det er blandt nogle af de steder, hvor det er lageret. Det er opdelt i forskellige specialområder. Men det at få det lagt for det lavede, så man kan huske det senere hen eksplicit. Det er hippocampus nødvendigt for. Og implicit, hvor sidder det så? Den implicite, der er en hel del mere usikkerhed, men noget, som blandt andet har betydning, det er noget, der er basalganglerne, som er nogle dele af hjernen, der ligger dybt inde i hjernen. Det vil sige, hvis vi igen tager det her af, så ligger de sådan cirka herinde. Og det er nogle store samlinger af det der grå substans, altså nerveceller, som spiller en rolle i mange forskellige sammenhæng, men blandt andet også for den implicite hukommelse. Hvordan ved man, at hjernen fungerer på den måde? Hvordan ved man, der er de her to forskellige systemer? Man ved det først og fremmest ud fra, hvad der sker, når man får hjerneskader. Der er patienter, der har fået skader på den der søhest i begge hjernehalvdele, og de patienter er tilsyneladende ikke i stand til at lære noget nyt. Det ville være sådan, at man kunne have en samtale med dem, og så går man lige en lille tur udenfor, kommer tilbage lidt senere og spørger, har vi nogensinde mødt hinanden? Svaret vil være nej. Hvis vi tager en times samtale hver dag i en måned, så kan vi komme tilbage en halv time efter den sidste samtale og spørge, har vi nogensinde mødt hinanden? Aldrig. Hvis de læser en bog, så vil de kunne klare sig med en enkelt, fordi når de har læst side 1, 2 og 3, så ved de ikke, hvad der står på side 1. Så med andre ord, der er tilsyneladende fuldstændig lukket for noget nyt. Og da man så de første af den her type patienter, som man virkelig arbejdede med, troede man oprindeligt egentlig også, at der var lukket for ny indlæring. Men så fandt man efterhånden ud af, at hvis man lod dem træne i noget, som de skulle handle på, lægge et puslespil, tegne noget ved at udelukkende at kigge i et spejl, altså styre hånden, mens man kigger i et spejl. Det er sværere, end man tror. Alt sådan nogle ting, det kunne de faktisk lære. Så altså de, selvom de kunne huske det altså sådan i længere tid, så hvis du lærte dem det kropsligt? Ja. Så kunne de huske det. Altså huske det i betydningen, de kunne udføre det. Ja. En sådan patient blev trænet i at lægge et puslespil, og da han sådan set var perfekt til at lægge det, kunne gøre det i løbet af et øjeblik, altså han havde lagt det dag for dag, blev bedre og bedre til det, så blev han spurgt, kan du ikke tage og lægge det her puslespil? Og svaret var, det kan jeg ikke. Hvorfor ikke? Jeg har aldrig set det. Han var fuldstændig sikker på, at han havde aldrig set det puslespil. Men ikke desto mindre, da han så prøv nu, så tog han det og lagde det fuldstændig perfekt i løbet af et øjeblik. Så han kunne gøre det, men han vidste ikke, at han kunne gøre det. Så forskellen er egentlig, at når vi er i stand til for eksempel at vide, at vi kan binde vores nørrebånd, og vi er i stand til at binde det, så er det sådan set, fordi vi bruger to forskellige systemer. Vi har heldigvis vores eksplicit hukommelse, som kan hjælpe os til at vide, at jeg kan godt binde et snørrebånd, og så har vi en implicit, som vi bruger, når vi binder snørrebåndet. Tak for det, Søren Hunsen. Og tak fordi I så med i dag i Forskningsmagasinet. Vi håber også, I ser med næste gang, hvor vi har andre spændende gæster. Programmet vises i samarbejde med videnskab.dk.